Samsøs Golfklub, de har hele tiden været på forkant med udvikling, solceller, og nu har de robotter, der kører rundt og står græsset. Søren, solen skinner altid på Samsø? Ja, det gør den. Jeg tror, vi har flere solskinstimer end Bornholm også herovre efterhånden. Så det er altid godt vejr herovre. Ja. Hvor meget har I spillet golf her i vinter? Der er stadigvæk nogen, der spiller om vinteren, selvom vi spiller til vintergreens. Og det er specielt seniorerne, som er ude og spiller meget flittige på banen her. Er det efterskoleeleverne? Efterskoleeleverne kommer også herop. Ja. Og træner rigtig meget op på banen her. Du sagde, I vil gøre noget ved banen. Gør den klar? Hvad er det, I gør klar? Jo, vi får ryddet op i træerne, og vi får gjort klar til, at vi skal have robotter til at klippe vores fairways her i løbet af foråret. Hvad sker der af aktiviteter her i den kommende sæson? Ja, den store aktivitet, vi alle sammen går og glæder os til, det er jo ekoturen, der kommer fra den 4. til den 6. juni. Og der kommer jo 180 mand og skal spille golf i det, der vel kaldes for 3. division, hvor man kvalificerer sig til Challenge-turen, og derefter kan man jo komme på ekotur eller på Europaturen, hvis man også klarer den. Og det er vist de fem dygtigste, der kommer til Challenge-turen. Så der kommer en masse unge mennesker med stort håb om at gøre det godt herovre. Og jeg tror, de er meget glade for at komme til Samsø, for vi har jo, som man kan se, en utrolig flot bane. Hvordan klarer en lille golfklub sådan et arrangement, som kræver virkelig mange frivillige? Jamen, vi har mange frivillige, og det er rigtigt, det kræver mange frivillige. Så vi planlægger allerede fra nu af og begynder at arrangere med, vi har heller ikke nogen restauranter, så vi skal arrangere med de lokale restauranter, at de kommer med morgenmad og frokost og aftensmad. Og så har vi en masse af de frivillige, der kommer og hjælper med at servere morgenmad og være på banen og holde øje med, hvor de slår hen, de forskellige, og nogen, der sørger for, at der altid er bolde til dem, når de vil træne op på vores driving range. Der er noget, der hedder Golfens Dag. Ja. Hvornår er det? Jeg kan ikke huske datoen, men vi er meldt til, og jeg skal faktisk selv deltage herude og hjælpe nogle nye i gang. Ellers har vi jo et initiativ på Samsø, der hedder, at hvis man er 8305 boende, altså som er Samsø, så kan man få et gratis golfkursus herude. Hvor lang tid var det at lære at spille golf, så man kan blive ligesom Thomas Bjørn? Det tror jeg ikke, at alle kan, men ellers som sige, det var et helt liv. Fordi man træner og træner og træner, og det er noget nyt hver gang. Og nogle dage så er den der, og andre dage så er den der bare ikke. Men det gælder også for dem, der ikke er så øvede? Det gælder også for dem, der ikke er så øvede, ja. Hvad gør I, når det er, at de lokale kommer ud og skal prøve at spille golf? Hvad er det, de skal lære? Jamen, vi har jo 2 trænere, som hjælper dem i gang med at træne herude og viser dem, hvordan man holder på køllen og de forskellige køller. Og så har vi en par træbane, de kan gå og øve sig på. Og så, når de har taget den teoretiske del, så har kvalificeret sig på par træbanen, så har vi en ny, har vi 4 kaninmatcher, hvor nogle ældre medlemmer, trænede medlemmer, stiller op og hjælper dem igennem banen og lærer dem, hvordan man gebærder sig på banen. Hvad er det for faciliteter, I har her på Samsø Golfbane? Vi har jo en fin bane, og så har vi jo en god driving range og en par træbane, som nu er rated, så man faktisk kan kvalificere sig og spilles ned på vores par træbane. Arrangerer I noget med overnatning, og så man spiller nogle dage? Nej, det gør vi ikke. Det gør de lokale restauranter. Det deler vi op imellem dem og os. Og de er også vores sponsorer herude, og der markedsfører vi så vores sponsorer og sørger for, at folk kan se, hvor man kan få spisning og hvor man kan få ophold. Og så har vi en aftale med dem om, at de, hvis de vil lave et ophold, der inkluderer green fee, så får de dem til en favorabel pris. Så hvis det er, at man er interesseret i golfhold, så går man enten ind på turistkontorets hjemmeside, eller de enkelte restauranter? Nej, man går bare ind på Samsø Golfklubs side, så kan man se, hvilke restauranter og hvilke spisesteder der er, og hvilke
overnatningsmuligheder, der er herovre. Hvad hedder jeres hjemmeside? Den hedder Samsø Golfklub, SOE, samsoe golfklub.dk.